Her har vi nogle nyheder fra Westfield i fire forskellige modeller i stole. En lav her, som man kan se igen, som vi så før, lidt mere møbelstof, end hvad vi ellers er vant til i campingbranchen. Og det, der så også er sat på her, det er lidt skind og en model mere her. Den kommer så også i en almindelig positionsstol med fodstøtte. Så en helt ny serie på fire stole fra Westfield. Her der har vi et picnic-tæppe, som er meget nem at lige kan tage med på stranden. Er lavet med en underside, som er vandtæt, men også afviser sand og græs og sådan noget, så den er nem at gøre ren efter man har brugt det på stranden eller hvor man nu tager hen. Men nem at tage med. Og nem at pakke sammen. Og med en bærerem, strop til nøgler og et lille praktisk rum til at have ting i. Vi kan se her, har vi fået et nyt telt. Det er jo blevet så populært med glamping, så det var en mulighed for at få det ud på, vores plan er at få det ud på campingpladser. Hvor folk så kan komme tilrejsende, og så er der dækket op, når de kommer med bord, stol og skab, og så sovepladser i. En lille køleboks, ja. Men igen i samme serie, som vi har set tidligere, er de her stole i forskellige modeller med armlæn og en lille lav her. Og som man kan se, så går mønstret igen i her, så det er genkendeligt på det, at vi kalder urban outdoor. Som I kan se her, er der en gammeldags traditionel liggestol, er også i bambus, som det vi talte om tidligere. Og et nemt lille aluminiumsbord, klapbord med bambusbordplade. Og for at komme helt tilbage til vores spejdertid, så kommer vi med emalje. Service. Så har vi fået en gammel kending tilbage, og jeg sagde kending tilbage. Vores højtryksrenser, som var utrolig populær for et par sæsoner siden, den er kommet tilbage igen. Ny farve, orange farve her. Den er til 12 volt. Og en lille tank her. Og så her på bagsiden her, der har man det der lille net, hvor vi har slangen, og vi har fløjtepistolen. Og så kan man, der er en lille rem på, så man kan have den lige på skuldrene, så kan man gå rundt og vaske sin campingvogn eksempelvis, eller hvad man nu ellers skal have, vasket bilen og traileren og forskellige ting. Men den er tilbage igen. Så er der lidt nyheder fra Tedfords toiletvæske. Der kommer tre nye slags.
der hedder koncentreret. Den findes både i Rense, den findes i Aquakem, og så findes den i en blå Aquakem også. De to, den blå og den grønne, er selvfølgelig forbeholdt for affaldstanken, og den røde er forbeholdt til skyllevandet, så det dufter godt fra skyllevandet af også. Det er koncentreret, det vil sige, at der bliver kun brugt det halve af det, man brugte før. Men der er anvisninger på bagsiden af flasken, så man kan se, hvor meget man skal bruge. Her kan man se den nye koncentrerede familie. Og man kan se i forhold til, hvad man kender, den 1,5 liters flaske, hvor meget den koncentrerede er mindre. Så man kan sige, at man får lige så meget, som der var i den store flaske. Det er bare det koncentreret. Det får man, ja. Det, man så skal huske her, det er, at den grønne, det er, må max stå 40 dage i affaldstanken. Den blå må bruges i max 65 dage. Så der er forskel på de to, og det er altså ikke kun fordi, at der er forskel på duften af dem. Det er også på grund af længden af, at væsken må stå i tanken. Men de kan få os ud i vores campingforhandlere her fra den nye sæson 2019. Så har vi til den nye sæson fået et nyt rengøringsmiddel til vask af campingvognen. Og de fås i 1 liters og i 5 liters. Og med tilhørende forskellige størrelser i sprøjter, da rengøringsmiddel skal påføres med en sprøjte, og så skal det stå og trække i et par minutter, inden man vasker campingvognen af.